Warning! This game contains jump scares. Det står der på. Copyright. Version 1.0. What's up, guys? Og velkommen til Five Nights at Freddy's 4 på min kanal. Oh god. Og lige før skulle jeg gøre... undskyld, jeg kom til at starte spillet en gang op før. Der var sådan en ting med sticky keys. Det er fordi, jeg skulle teste, om jeg kunne køre det. Fuck. Øj, new game. Øj. Party. Okay. Ja, jeg skal huske at sponsorere for det gaming emo. Okay. What did he do this time? Hej Bamsebjerg. He locked you in your room again. Okay, det er en helt anden genre. Det er Pokémon-genre. Don't be scared, I'm here with you. VASD. Hvor Fox er så ude? Det er my friends. Fox er så væk. Prøv at holde A. Det er kravet. A og D. Prøv at holde A og D. Nej, lad være med at gøre det. Der er en, der banker. Prøv at holde A og D. Den så. Og det er der banker på. Bare fordi det er lidt stadig. Jeg vil gætte på det. Det er noget her. Ej, du skal gå over til døren. Okay. Du skal blive ved med at banke på den. Og... Kravet. Lige nu var den her lille dreng for FNAF 2. Tomorrow is another day. Jeg ved, hvornår det her spil til tid. Okay, i dag kunne jeg ikke komme ud. Hvor skal jeg? Night one. Nu du kommer ud næste nat. Det her det er en helt ny genre. Ja. Helt ny FNAF. Vi er hoppet fra FNAF-genren til en blanding af Slender-genren. Click here to run to the door. Er det at spille også 3D, eller er det bare et billede, der bare kommer? Hvordan lyser det? Okay. Warning, listen carefully. You can hear breathing. Hold the door shut. If you're not hear breathing, then use your flashlight. Prøv at holde gå over til en dør igen. Fordi så kan du se op i hjørnet, hvordan den lukker og lyser. Heroppe i hjørnet. Hvordan kan jeg bruge mit... Okay. Close doors, hold shift. Godt. Og use flashlight, kontrol. Okay. Brug X for at... Fjerne alt det der. Sådan der. Jeg vil lige hurtigt give dig et lille tip. Lad være med at blive ved med at kigge bag dig, når det er du, hvis du kan. Ja, det kan du også. Hvorfor kan man ikke bare holde det hele lukket? Ja, det tænker jeg også. Okay. Jamen det der skal forestille. Det skal forestille, at den åbner det. Hvem åbner det? En Foxy, som er inde i skabet, den åbner. Hvordan ser det her hus ud? Kan man ikke have... Han har ikke et security camera eller noget? Man skal holde døren låst. For look behind me. Jeg kan kigge bag mig. Du kan trykke på næsen. Fuck, hvor klamt. Jeg kan kigge bag mig, så det kan være bag mig. Ad. Okay. Jeg kan sige, der er en lille ting her. Det er næsten ligesom FNAF 1. Bonnie kommer derfra, og Chica kommer derfra. Og det der, det er Pirate Cove. Så faktisk... Hvad skal jeg så gøre nu? du skal blive ved med at tjekke, og så holde øje med dem. Okay. Og husk, hvis du ser det der hører det der breeding, så skal du lukke. Jeg skal skrue helt op for mit headset. Okay. Du skal tjekke også Pirate Cove. Du skal tjekke bag dig, så kommer det der mærkelige der bestemt sådan. Jeg ved, hvad du skal, når alle... Jeg kan høre noget. Nej, man kan ikke holde sig lukket. Hvad gør jeg så nu? Er jeg et barn? Eller har du tjekket den anden dør? Det gælder for, at jeg kan også gøre det. Bag dig. Kig lige bag dig. Det er mere det, man griner. Du skal blive ved med at kigge rundt. Fuck, jeg kan ikke lide det her spil. Min teknik er, at du gør Jeg kan ikke lide det her. det er bag dig, og du gør det igen. Okay. Rinse and repeat. Okay. Left, middle, right, behind.
Jeg hører lidt lyd fra... Hvordan kan jeg høre noget i skabet? Wow, prøv at se, prøv lige at kigge igen. Prøv lige at kigge derover. Prøv at se alt det der, og så prøv at gå derover. Ja, så er der ikke noget. Ja, lidt. Okay, Jeg kan høre noget. Hvem er det? Det lyder som en astronaut. Det er den der. Det er fjernsynet dernede, der kører sikkert. Kig bagved dig. Kig bagved dig. Bag dig. Hvorfor? Hvad gør jeg nu? Det var det, du skal bare lyse det væk. Det er ligesom små dyr. Ellie, det var ikke det, dit job. Hvad kan jeg gøre? Du skal bare blive bevæget rundt. Mig og Mads blev ikke engang bange for den, Elliot. Nej, det var... Nej, Gideon, du skal heller ikke rømme skulder. Hvad skal jeg gøre nu? Gideon, ved du skal bare lyse på dem, så forsvinder de. Du skal bare kigge på de andre. Gideon, ved du hvad jeg kan se, det er? De små grimlinger. Jeg forstår virkelig ikke, hvad sker der, hvis jeg bare venter? Du skal blive ved med at kigge bag dig, for det meste. Hvad skal jeg bare gøre her? Ja, nu gør du sikkert, fordi du ikke har kigget ved dørene. Okay. Skal du prøve at tjekke døren, og så skriger jeg det bare som en pige igen. Jeg håber bare ikke, du klarer den der. Eller kig bag dig hurtigt. Bag dig. Ikke se på den her 4. Nej, jeg skal aldrig spille det igen. Aldrig. Elliot, du kan ikke finde ud af det. Du skriger hele tiden. Vi chatter igen. Men jeg har lys på den. Jamen, det er fordi... Det er... Så cupcake. Måske var det... Hey, Golden Cupcake var jo rigtigt. Man sagde jo, Cupcake vil komme i 4, men alle troede, det var løgn. Eller måske er det, hvad der sker, når det er, at du ikke kigger ved døren. Fordi at når det er, at du står ved døren, så er det jumpscare, så er det en chicken. Men hvad nu, hvis du bare lader det være, og du ikke kigger en chicken jumpscare, så er det sikkert... Oh god. Men Cupcake... Ej, jeg gider næsten ikke spille det her spil. Eller så gå ud for Mads igen. Jeg gider næsten ikke spille det her spil her. Jeg skal klare anden nat, Elliot. Der er 5 natter, og Mads skal klare anden nat. Ja, vi klarer bare første nat. Øj. Hey, vi er nået til... Eller Jeg tager en til i gang. 4 AM. Så jeg skal blive ved med at kigge ved dørene. Så jeg skal blive ved med at kigge ved... Nej, Elliot, nej. Du skal ikke spille det igen, Tak dig, Gideon. Nu lukker du det.